Velkommen til Bøger på Øen på Øens TV. Vi er stadigvæk i Svanekegårdens teatersal, hvor vi taler om rockmusikeren Bee Gees roman Korsvejen. Og vi nåede jo et godt stykke vej sidste gang, men vi har meget mere at snakke om, fordi at det bliver måske lidt uhyggeligt den her gang. Hej. Jo. Hej Mette. Ja. Korsvejen. Ja. Den består af tre dele. Mm. Du tager afsted til sydstaterne, deltaområdet, to gange. Mm. Og den første gang, du kommer tilbage, der er sådan lige nævnt, der står lige, at alle de her oplevelser, du har fået, at du ligger der i mørket og svæver ud over uendelige marker i Mississippi-deltaget. Jeg var et genfærd på langfart, og selvom min fysiske krop befandt sig på en lille ø i Danmark, er jeg ganske sikker på, at folk med bare en anelse sjette sans ville kunne se mig svæve rundt dernede i The Land of the Blues. Og den her lille ø, det er faktisk det eneste Bornholm, der er i bogen. Det kan vi godt lige så godt sige. Altså, der har stået sådan lidt i nogle lokale medier og pressemeddelelser, at det også er Bornholm. Og det er altså det Bornholm, der er. Det kan vi er det godt eller skidt? Det er jo... Det er. Det er. Mm. Bare sådan, så ikke kommer nogen og beskylder forlaget for fake news. Vi troede, der var noget. Nå ja, nej, men der er jo taget udgangspunkt. Det er jo klart, at man ser jo tingene ind på sin vis. Ja, det behøver vi heller ikke. Og det var bare sådan. Men altså, den startede jo faktisk. Ja. Altså, den startede med udlængslen, kan man sige, fra Bornholm. Ikke? Jo. Det her med at bo på den her lille ø, som jo er helt vidunderlig. Men da jeg boede her, der fik jeg den der mærkelige udlængsel også. Altså, kendt som økugler, ja. Ja, økugler, ja. Jeg kan huske, at der var nogen dengang, der snakkede om, at bornholmerne ligesom var sådan et... Bornholmer er jo et dejligt folk, men også et ret mærkeligt folk, ikke? Hanne Nimskov. Men at bornholmerne ligesom står ude... Det var bare sådan et billede, jeg kan ikke huske, hvem det var, der sagde det til mig. At bornholmerne ligesom står ude langs kanten af øen og kigger ind mod midten. Og da jeg boede herovre, der stod jeg ude langs kanten af øen og kiggede ud. Og tænkte og på den der, fordi der er altid sådan en meget høj horisont, kyst, eller hvad hedder det, søhorisont. Man kan altid se sådan en masse, også på de der billeder og alt muligt, der bliver malet overfra. Fordi man altid kigger ned på havet, ikke? Så er der sådan en stor... Og hvis man sådan har rigtige økugler, så er det jo nærmest en mur af vand, der er omkring øen, som gør det umuligt at slippe væk. Så jeg skulle bare ret langt væk til Mississippi. Så på den måde har Bornholm ligesom været et positivt afsæt. Og faktisk så det, som du og bogens video oplever, at der faktisk kommer gang i musikken. Altså efter du kommer tilbage igen fra de der sydstater, første omgang med den her lille mojo, du selv har lavet, af ting, du har gået og nuppet rundt omkring. Video her har også... stjålet et lille stykke træ fra Muddy Waters hytte, der er udstillet af forskellige ting. Fra museet. Men faktisk så går det jo godt der i starten, selvom der er forskellige varsler, også på den første tur i del 1. Ikke? Altså så er vi godt klar over, at der kommer nok til at ske noget et eller andet. Hvis man er lidt opmærksom på naturen omkring sig, så kan man også få varsler om alt. Også noget med, men du beskriver også, for eksempel, du prøver på at få et free ride, men there's no such thing as a free ride, fordi at det er jo også et free ride, der går galt. Det er sådan et begreb fra de amerikanske landeveje, ikke? Highways. Nu skal vi jo ikke afsløre alt muligt, hvordan det går galt, men altså, det går ikke kun godt alt sammen. det kan han ikke forstå. Men du kommer tilbage, og så er der faktisk, kommer der faktisk mere gang i musikkarrieren, og du synes også, at dit spil bliver anderledes, og der sker virkelig noget der, ikke? Jo, og det blev anderledes. Ja. Og så kan man diskutere, hvorfor det blev anderledes, men det blev især måske nok anderledes, fordi jeg var anderledes. Jeg følte mig anderledes, jeg havde sådan en anden tilgang til det at spille guitar. Og det var blevet sådan, det var gået lidt i stampe, det der med at spille guitar. Det var blevet sådan et arbejde, kan man sige. Men efter jeg kom hjem fra Mississippi med den her nye mojo, en mojo havde jeg med hjem, som jeg altid havde i lommen, stadig har i lommen, så spillede jeg anderledes.
der var sådan noget magi i guitarspillet. I hvert fald for mig. Og, men det gjorde så også, at jeg var inspireret, og at jeg spillede på en anden måde. Så det blev også for omverdenen. Ikke? Så der kom pludselig gang i musikken der igen. Det sjove er jo så, at du både her og i real life kommer til at spille sammen med Michael Hardinger og flere af dem af de gamle fra Shubidua. Det er jo ikke umiddelbart dem, vi sådan regner med tung blues fra Sydstaterne. Nej, men også alligevel heller ikke. Altså Michael Hardinger er meget sådan Allman Brothers og i sin sjæl, ikke? Jo. Og så er det så bare blevet til Wuffy Livor ind imellem, men det skal vi ikke. Hold against him. Ej, hvis vi sådan lige afrunder den med Bornholm, så var det jo så også medvirkende til, at du simpelthen blev nødt til at flytte fra Bornholm, fordi du kunne ikke lægge far frem og tilbage i de her isvintre, når du havde alle de der gigs over på den anden side. Men, det kan man sige, det blev også min bornholmske undergang. Ja, eller overgang. Men som du siger, den lidt dummere og ikke altid så charmerende udgave af Bijo i bogen her, ja. Han finder ud af, at når nu er, at det gik ham så godt med den der lille ting, han har lavet, blandt andet med kirkegårdsjord, graveyard dirt, så kunne han da lave til vennerne, måske ordentligt kunne tjene en lille skilling på det. Så hvorfor ikke tage tilbage og lave en hel masse bojos? Altså tage tilbage til Mississippi? Tage tilbage til... Og hente en masse jord? Ja. En helt gravfuld. Eller så meget, man kan bære i virkeligheden. Ja. Og amuletter og kæder og pligter og hvad det ellers er. Han går og gafler til sig. Ja, fordi når jeg snakkede med musikere, da jeg så kom hjem igen, ikke, og indimellem så var der nogle af mine musikere venner jo, som sagde, hvad er der sket? Du spiller jo anderledes. Der er sket noget. Og så sagde jeg til dem, jeg har fået en mojo. Og så kunne jeg sådan mærke deres begær efter det her. De ville også gerne have en mojo. De ville også gerne være med på den vogn der, selvfølgelig. Altså, så ville jeg også have haft det, hvis der var nogen, der fortalte mig om det. Og så var det, jeg fik tænkte, det. Hvad siger du? Han må da være skrubragende, et eller andet. Nå, altså. Men det er man jo, hvis man overhovedet vil være musiker i det her liv, eller forsøge at leve som kunstner. Så er man jo allerede sådan lidt ude på overdrevet. Ikke? Ja. Men nej, men i hvert fald så. Men der vil jeg sige, der har jeg smurt lidt tyk på. Ja. Ikke? Oh. Der har jeg tilladt mig at gøre ham B.J. i bogen lidt dummere og lidt mere grådig. Lidt sværere i opfattelsen i forhold til, sådan, hvad der måtte være af tegn og den slags, end jeg trods alt er. I hvert fald så går det jo galt allerede. Turen over er en frygtelig, frygtelig tur. Ja, helt forfærdeligt. Ja, og der er en storm eller den, der raser derovre nu, som får flyet til at lave koldbytter. Ja. Og da du så først kommer derover, og du er jo, du rejser jo lidt, eller video vel selv her, bogens video, rejser selv i hælene på forskellige blues-KFA'er, opsøger gamle blues-joints, gamle hoteller, hvor nogle af de gamle drenge har boet osv. Ja. Og du stopper også op en gang imellem og fortæller, at der kommer nogle små foredrag, lyder så tungt, men altså, vi får også noget at vide indimellem, som ikke bare er fremdriften af historien. Man må godt blive lidt klogere også, når man læser en roman. Det gør man også. Ja. Men så begynder der jo at ske ting og sager, og der er jo alle virkemidler fra en klassisk gyser. Mm-hmm. Der er både forladte huse, og der er spøgelseshuse, katte, og der er ravne, og der er nogle hekselignende kvinder, vi møder og sådan noget. og så opsøger personen i bogen jo også voodoo-miljøet. Nemlig. Vil du fortælle mere om det? Om at jeg gjorde det? Ja, eller om i bogen. Altså, der er jo... Altså, der har altså, du jo også måtte digte nogle ting til, og nogle seancer til, går jeg ud fra. Ja, altså jeg har digtet, jeg har lagt nogle lag ovenpå, vil jeg sige, i bogen. Men det meste af det, som sker i bogen, er faktisk oplevet. De fleste af de steder, som jeg opsøger i bogen, har jeg besøgt. Og det har jo også gjort det dejligt nemt at beskrive dem, fordi jeg har vidst, hvordan jeg har ikke skulle opfinde, hvordan der så ud inde i spøgelseshuset, for eksempel. Fordi det var der. Jeg havde det meget fysisk konkret i min erindring. Ikke? Men der har jeg selvfølgelig pyntet lidt på noget af det. Men jeg opsøgte en masse af de der voodoo-miljøer også, fordi jeg sådan også betragtede det som sådan et antropologisk studie, eller sådan en antropologisk rejse, hvor jeg godt ville
ville lære noget om den lokale folklore der, og den lokale shamanisme. Ikke? Men det bliver så jo også lidt en historie om, den hvide mand, endda med lidt penge, der kommer og godt vil prøve at møve sig ind i nogle miljøer. Mm. Og nogle fattige sorte miljøer også, ikke? Og jo. Ikke altid bliver taget lige godt imod. Nej. Heller, vel? Men det kan jo ikke undgås, fordi altså, der bor 80% sorte i Mississippi, tror jeg det er. Og dem, der bor, altså de sorte i Mississippi, de er klart dem, der har de dårligste jobs, hvis de overhovedet har nogen. Og, altså, så der er sådan en mærkbar klasseforskel, som vi slet ikke ser lignende i Danmark. Eller vi begynder måske at se det lidt med de her stakkels østeuropæere, der sidder på gaden i København tigger. Men i hvert fald så er der mennesker i Mississippi, som er utrolig fattige, og mærkeligt nok, så er de også sorte samtidig. Og når man så kommer over som hvid og gerne vil... Jeg vil jo gerne have noget. Jeg tog til Mississippi for at få oplevelser, eller mojos, eller... og jeg vil også godt stjæle lidt af deres folklore. Jeg vil gerne stjæle lidt af deres kraft, deres power. Og undervejs kom jeg selvfølgelig... Det kan næsten ikke undgås. Jeg kom til at tænke på mig selv som den der, du ved, hvide, heteroseksuelle mand, som har penge på lommen. Ikke fordi jeg var rig, men jeg havde dog flere penge, end de havde. Og jeg havde tilpas mange penge til, at jeg kunne rejse derover og så videre. Så jeg var allerede sådan ovenpå. Og blandt andet beskriver jeg i bogen en ung sort fyr, der blaffede. Og så mig, der kom kørende i den der store, fede, lejede amerikanerbil der, og bare susede forbi ham. Ikke? Han får sådan en ret stor rolle, i hvert fald i en del af bogen. Fordi at jeg jo selvfølgelig får dårlig samvittighed over det. Altså, og det skal man også have, som ved. Fordi der er grunden til, at vi er så skide rige her, det er jo fordi, vi tog til Afrika og stjal folk for 200-300 år siden. Ikke? Så det, at jeg tager tilbage til et sted, hvor at der er flest sorte, og ligesom igen prøver at stjæle fra dem. Ikke stjæle dem måske, men så stjæle den power, de trods alt stadig har. Ikke? Så det kom til at fylde en del også, og som en erkendelse også. Ikke? Og det bliver jo decideret livsfarligt, fordi romanens person er jo ved at sætte korporstøvlerne nogle gange i løbet af bogen. Ja. Og vi skal jo ikke sådan selvfølgelig afsløre alting, men du bliver reddet igennem nogle forskellige situationer, mm. hvor du virkelig er nede at vinde. Ja. Og kommer så igen tilbage til Danmark. Ja. Og så er det... Det er heller ikke afsløret for meget. Det går galt for dig. Det har du også oplevet i virkeligheden, at du simpelthen har fået et sygdomstilfælde midt i en koncert med Hardinger Band. Ja. Jeg spillede i Odense en meget stor koncert udendørs med 10.000 mennesker eller et eller andet foran scenen. Og det var enormt varmt, og jeg knoklede rundt på scenen der. Og man er jo sådan automatisk op at køre, når der er så mange mennesker i publikum, som også er op at køre. Så det bliver sådan en symbiose, hvor man måske giver den lidt mere hele armen, end man fysisk egentlig er i stand til. Men hvorom alting er, så midt på scenen der fik jeg pludselig et hjerteanfald. Altså hvor mit hjerte simpelthen, hjertemusklen der, trak sig sammen og krampede, og jeg... Alt blev sort, og det varede kun et par minutter, og så var det fuldstændig over igen, og så var jeg klar og spillede videre. Så mange opdagede det ikke engang. Jeg gik sådan lige ud bag til backstage der, og så kom jeg ud igen, og så var jeg going strong igen. Men da jeg så kom tilbage til København derfra, så tog jeg lige på skadestuen og lige blev tjekket, hvad var det egentlig, der var foregået der. Og det er ikke... Jeg er ikke sådan et menneske, 7-13, som bliver syg. Jeg har altid sådan levet forholdsvis sundt. Og veganer, og altså prøver sådan at leve. Jeg bliver ikke syg. Jeg er ikke sådan en, der bliver syg. Men lige pludselig blev jeg
til sådan et sygdomstilfælde. Fordi de der læger, der undersøgte mig, de synes, at vi skal tage en anden undersøgelse også, og vi skal tage en tredje. Og så scannede de mit hjerte, og så satte de elektroder på, og de gjorde alt muligt. Og så konkluderede de den ene hjertelæge efter den anden, konkluderede, at jeg var skidesyg. Og det, at jeg var livstruende syg, og at jeg skulle opereres hurtigst muligt. Og de bad mig om at være musestille, rent fysisk. Jeg skulle endelig ikke gå i fitnesscenter, eller køre på cykel, eller bevæge mig, fordi det kunne blive min øjeblikkelige død, sagde de til mig. Ikke? Og det var jo helt forfærdeligt at få sådan en besked fra lægerne. Og sådan i 2-3 uger eller sådan noget, der var jeg sådan helt, jeg skal dø allerede. Det havde jeg ikke regnet med. Nu troede jeg lige, at jeg skulle til at skrive romaner og blive meget gammel. Men midt i alt det der, der fandt jeg pludselig på, var der pludselig et eller andet, der sagde til mig, jamen, nu er du blevet hjulpet igennem så mange år med dine shamanistiske rejser, hver gang du har haft et problem. Hvorfor laver du ikke en shamanistisk rejse? Og det var åbenbart ikke helt oplagt, men det gjorde jeg så. Og så fik jeg nogle meget klare informationer der fra åndeverdenen om, at Robert Johnson, hvis jord eller krop, jeg jo havde hugget, han var pissed off. Han var fucking rasende på mig. Og det hang allermest sammen med, fordi det er sådan en del af blues-traditionen, at man gør det der. Altså at man tager ud til en bluesmesters grav og henter lidt jord. Men man forhandler. Man sætter sig ned, og man kontakter ånden på stedet, og man giver ligesom et eller andet til gengæld, en mønt eller et eller andet. I hvert fald så laver man en aftale om det. Man går ikke bare ud og stjæler noget jord. Men ydermere så var Robert Johnson rasende, fordi han jo, da han lå på sit sidste, var han jo blevet kristen, sådan rigtig kristen. Fordi han ville frelses, han ville væk fra ham, Papa Legba, ham djævlen, der kom for at hente hans sjæl der. Ikke? Så han var skide bange. Så det var ham magtpåliggende at blive begravet i indviet jord på den der kirkegård. Så det, at der pludselig kommer en ung, langhåret, lille fløs fra København, eller Bornholm, og hugger noget af ham, og tager med ud af den indviede kirkegård, og ligesom render rundt med det, og skal være superstjerne, og rockstar, og mojo maker, og jeg ved ikke hvad. Det gad han overhovedet ikke være med til. Så rent voodoo-mæssigt, der vendte ting, der var det sådan en meget hurtigvirkende karma, kan man sige, som bare sagde bang på mig der. Det var ligesom de ting, der gik op for mig på den der shamanrejse. Og som også er beskrevet i bogen. Ja. Og så spurgte jeg jo selvfølgelig, hvad kan jeg gøre ved det? Kan det omgøres, det her? Det er jo en del af det der med at lave magi. Nogle gange så skal ting ikke gøres, men så skal de omgøres. Og der fik jeg en god opskrift på, hvordan det skulle gøres. Den vil jeg ikke afsløre. Du må ikke selv læse. Det er til sidst i bogen. Men i hvert fald så gjorde jeg det, og så blev jeg rask. Og da jeg havde fået den information, og ligesom havde snakket med ånderne om det, og de havde sagt, så er du rask. Der sad jeg jo stadigvæk og var syg, og havde ikke rørt mig i 3 uger, fordi lægerne havde sagt, at jeg ikke måtte røre mig, så jeg var ikke i, altså man, ens kondition, den går meget hurtigt ned ad bakke, hvis man er i slutningen af 40'erne, ikke? Og man ikke rører sig i 3 uger. Så jeg var ikke sådan helt på toppen. Men da ånderne sagde det, så der besluttede jeg mig for, at jeg ville ringe til lægerne på sygehuset der, på Gentofte sygehus, og bestille en second opinion. Så det gjorde jeg. Og så det krævede lidt overtagelse af hendes sygeplejersken der, for hun synes, det var noget mærkeligt noget. Jeg var indstillet til en operation der, og hvorfor jeg pludselig ville undersøges igen, når nu der var 3-4 af de førende hjertelæger, der havde undersøgt mig. Men det insisterede jeg på. Og det endte jeg med at få lov til. Og da jeg så mødte op på hospitalet der den følgende onsdag, og der sad sådan en yngre hjertelæge, han sad med computeren der og var i gang med at læse min journal, da jeg kom ind i rummet. Så vendte han sig om imod mig, og så sagde han, at han havde lige siddet og skimmet journalen igennem, og så sagde han, jeg forstår ikke, hvad det er, du gerne vil. De her hjertelæger, som er en af dem, var min mentor, sagde han, ikke? Og altså, det var
nogle rigtig dygtige folk. Og hvis de ligesom havde givet mig den diagnose, så var det den diagnose, jeg havde. Så han synes, det var sgu for mærkeligt, at jeg ville spilde deres tid med at blive undersøgt igen. Men når nu jeg var der, og jeg insisterede, så ville han gøre det alligevel. Og så lavede han sådan en meget grundig undersøgelse af mig. Og undervejs i undersøgelsen, der blev han sådan mere og mere tavs, kan man sige. Og til sidst så sagde han, jeg ved ikke, hvordan det her det hænger sammen. Der må være sket en fejl undervejs, eller flere fejl, eller hvordan det nu end er. Men i hvert fald så er du sund og rask. Du fejler ingenting. Det er nærmest mirakuløst. Og jeg var jo enormt glad. Jeg blev pisseglad for den besked, og gik ud i, at solen skinnede, da jeg kom ud på Gentofte Hospital. Det var skønt efterår, og alt var godt igen. Så på den måde, der kan tingene, man kan pludselig, altså det er jo meget rart egentlig nogle gange at tænke på også, hvordan tingene kan ændre sig, ikke? Vores skæbne. Vi kan pludselig blive enormt syge, og pludselig kan vi også blive enormt raske igen. Og alt derimellem. Ikke? Det er da også sådan rimelig magtpåliggende at beskrive, at for eksempel voodoo, at det ikke kun er djævledyrkelse, det er ikke kun sort magi. Nej, det går begge veje, såvel voodoo som shamanisme, og der er ligefrem tråde til vores egen fortid. Ja. Shamanerne i den danske oldtid har stået ude på Hallebrønshøj og rasket med altså. Ja. Men det er jo det der med voodoo, at vi, når man siger voodoo til danskere eller til folk i det hele taget, så tænker man på de der Hollywood-film med sådan en lille dukke, som der sidder i en eller anden heksedoktor. Ja, sådan en der, ikke? Og stikker nåle i, og så er der en eller anden, der bliver meget syg, ikke? Men det er jo bare kun en meget lille del af voodoo, som i virkeligheden er shamanisme, lokal shamanisme, ikke? Men grundlæggende handler det jo om at helbrede, eller om at gøre godt. Problemet er bare, at hvis der er nogen, der er i stand til, hvis der er en shaman, eller en heksedoktor, eller hvad man nu kalder sådan en, som er i stand til at gøre godt, hvis man er i stand til at hele folk, hvis man er i stand til at få gode ting til at ske, så er det jo et tveægget svær, fordi man kan så også det modsatte. Og det har bare været fokuspunktet i voodoo. Ikke? Det var en af de ting, der gik op for mig ved at undersøge hele voodoo-kulturen der. At den er meget spændende og meget positiv og livgivende. Der er i hvert fald nogle spændende beskrivelser, både af nogle forskellige møder og seancer, og du er også jo til gudstjeneste i en gospelkirke. Yes. Og, men der kommer også nogle, der er nogle spændende personer, du møder undervejs, som måske ikke nødvendigvis er nogen, du har mødt i virkeligheden, men som eksisterer i dit hoved. Jeg har også haft det. Ja. Du har lagt nogle bogmærker ind. Var der nogle passager, du lige synes, vi skulle stifte bekendtskab med? Nej, det var bare fordi, jeg havde nogle bogmærker. Ja, okay. Men du kan jo gøre det. Og så tænkte jeg, det er sådan nogle flotte bogmærker, som forlaget har lavet. I må godt få. Men du kunne jo godt gøre det, som så tænkte jeg, så skal de også ind i bogen. Så har jeg lagt tre i min bog. Hvad hedder det, vi snakkede om i går, da du fik din veganske salat? Ja, at du kunne bare slop, og så måske er der en lille bid, du kunne. Jeg synes lige, vi skal have en smagsprøve mere. Ikke? Okay. Altså nogle gange, så en af de ting, man kan lave magi med, sådan hverdagsmagi, det er jo, hvis man har et spørgsmål, eller hvis man har et eller andet, man er optaget af, eller et eller andet, så slår man op i en tilfældig bog. Man tager en eller anden bog ned fra hylden, så slår man op et eller andet tilfældigt sted. Nu har jeg slået op her. Jeg ved, hvad der så egentlig står. Der står længere fremme krydset jernbanesporet ind over vejen. Jeg genkendte den aflange, blåmalede bygning på venstre side fra et cover, jeg havde set i en pladeforretning i Memphis. Der stod Delta Hardware med store hvide bogstaver hen over de store vinduer. Det var meget fotogent, men bag de uvaskede ruder så der desværre meget lukket ud. Jeg drejede til venstre og kørte forbi byens største blues joint, Ground Zero. Der havde jeg været inde en gang, men det var ikke lige min kop te. Heller ikke selvom stedets ejer var selveste Morgan Freeman, skuespilleren, som jeg ellers var stor fan af. De bluesbands, der spillede derinde, i hvert fald den aften, hvor jeg var på besøg, var dødkedelige og fadølsagtige. Tandløse på den kedelige måde. Ligesom de fleste bluesbands i Danmark i øvrigt. De spillede jo sådan set rigtigt nok.
alt for rigtigt faktisk. De overholdt perioderne og spillede alle de rigtige akkorder, sang alle de rigtige ord, men var totalt blottet for mojo. Det kunne lige så godt være baggrundsmusik eller musak på en markedsplads eller i et tivoli, hvad det i øvrigt også ofte var. Det var totalt ufarligt og i mine øjne røvkedeligt. Næh, så hellere de små snaskede blues joints her i Mississippi, hvor folk satte livet på spil. Her var det alvor, hver aften. Jeg havde brug for at mærke Afrika i musikken, naturreligionerne, shamanismen, de evigt komplekse trommerytmer og ånderne, undertonen af voodoo. Så fik det passede meget op på det, vi lige havde snakket. Ja, det gjorde. Så fik vi rigtig færdigt. Der var flere temaerne, både forbindelsen mellem voodoo og shamanisme, men også et andet ærne netop at snakke om bluesmusikken som noget med noget sjæl i. Jeg tænker også på, at det er sådan sjovt, fordi altså man spiller rock, og man spiller pop og sådan noget, ikke? Men man got the blues også. Altså, I got the blues. Det er rigtigt. Det er sådan... Man kan ikke sige, I got the pop. Det fungerer ikke på samme måde. Nej. Selvom der er nogen, der har det. Jo. Så man kommer rundt nogle spændende steder, som sagt, undervejs. Jeg ved ikke, om hvor mange af jer, der har nået at læse Bijous bog. Den er ny. Det var aldrig. Så, fordi jeg synes også, at vi skulle lige høre, om der var nogen, der ville spørge om noget. Men har du sådan en wrap-up-bemærkning her, inden vi går over til nogle spørgsmål? Nej, jeg synes, det var en meget god wrap-up-afslutning, vi havde lige før. Ja, den fandt jeg. Den kom til dig. Sige noget mere. Det bliver ikke lige så fornuftigt. Det i bogen har jeg jo tænkt over. Hvad hedder det? Du har jo ikke. Vi snakkede om du skulle have spillet en lille blues her, men du synes det skulle holdes værd for sig. Det synes jeg bare kunne være, fordi jeg er jo vant til hver gang jeg bliver inviteret ud et eller andet sted. Det gør jeg jo heldigvis ret ofte. Så er det fordi jeg skal spille. Okay? Jo. Og så synes jeg det var ret sjovt at prøve det her, når nu man har skrevet en bog, nu man har skrevet en roman. At man ikke skal have en guitar med. At man bare kommer med ordene pakket ind i det her flotte cover, som Peder Bundgaard i øvrigt har tegnet. Det var ham, der tegnede Gasolins logo og alle de der i 70'erne. Ja. Altså, det er legendarisk i sig selv. Det var fantastisk, at han var med på det. Vil du fortsætte med at skrive bøger, John? Ja. Jeg var faktisk... jeg havde skrevet den her bog, og så sendte jeg den jo... Så snakkede jeg med, jeg har nogle venner, som er forfattere, og så sagde jeg til dem, jeg havde lyst til at sende den ind til et forlag. Og så sagde de til mig, at det kunne jeg godt droppe, fordi det var så svært og umuligt at få en forlagskontrakt og bla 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 og alt muligt. Og så opfordrede de mig til bare at udsende den selv. Det kan man jo godt nu til dags, altså få trykt en bog og så selv udsende den, og der er masser af kanaler til den slags, og der er mange, der gør det. Men jeg vil ligesom gerne lære at skrive en bog. Det var ligesom en del af min idé med den her. Det var, at jeg vil gerne lære. Det er jo ikke noget, man bare kan. Altså, det er jo noget med at finde sit sprog og finde sin vej ind i det. Og en af de måder, jeg gerne... For en gang skyld vil jeg gerne have en lærer, som ikke var en åndelærer. Jeg vil gerne have en fysisk lærer. Men jeg gad ikke gå på sådan en skrivekursus. Det synes jeg var... Det var ikke lige mig. Og sådan skulle sidde og læse op for nogle andre, og nu har jeg skrevet det her i dag, og så skal man høre på de andre, der læser op. Og det kan være godt for nogen, det var ikke noget, jeg havde lyst til. Så jeg vil gerne have en redaktør, og det får man jo, hvis man får en forlagskontrakt med et rigtigt forlag. Og så tænkte jeg også, det kunne være fedt ligesom at få, hvis jeg skulle sætte en forfatterkarriere i gang, så synes jeg, det kunne være fedt at gøre det rigtigt. Altså sådan med. Og det var, hvad vi nåede. Den her gang, hvor vi har været grundigt igennem og rundt om Bijous roman. Og vi håber, I synes, det har været spændende at følge med. Og vi selvfølgelig opfordrer jer til at læse romanen også. Og så hold øje med, hvad der sker her på Bøger på Øen, fordi det er nogle meget forskellige bøger, vi tager op her på Bornholm. Så tak for denne gang, og på gensyn.